Hvad? Vi er i Sverige. Fuck, du er det lort. Det er en god intro, eller hvad? Ja, jeg filmer stadigvæk. Fedt, mand, altså. Nå, undskyld, det var et long take. Ja, det er et long take, det her. Beklager. Fucking lige sige det en anden gang. Ja, jeg filmer. Vi er stadigvæk i Grenaa. Fordi der var en mand herovre, der glemte hans pas. Fuck, det er ulækkert, det der. Lad høre op. Hvad er det, du æder? Jeg tror, det er den lene ko. Det er perception. Hvad er det her? Det er den lille ko. Han glemte lige hurtigt take. Han glemte sit pas. Så det er derfor, vi ikke er taket off endnu. Vi skulle sådan lave en hel runding og sådan noget. Ved at være fedt på kamera. Men altså... Velkommen til vloggen. Sverige Tour Edition. Hallo, deromme. Jeg er usikker på, om jeg skal drikke på. Glæder du ikke til Brooklyn Burger? Hvad vil du? Jeg tror, vi er der snart. Ja, vi er der snart. Bare sådan lige om lidt. Så lad os se, om vi kan finde ud af... Render sig lige derovre. Godt så, det er fint. Vi er her nu. Er jeg hjemme? Godt. Men det er sgu den forkerte vej. Hvad snakker du? 5D chest, boys. 5D chest. 5D chest. Er alt du har på Steam. Nu skal I se godt. Vi er endelig i Sverige. Altså, prøv at se, hotel lige derovre. Hotel. Der. Sydney. Hotel. Ja, der står bare hotel. Det er jo Sydney. Er du klar til noget Brooklyn Burger i dag? Brooklyn Biker. Brooklyn Biker. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke se den. Måske er de lige heroppe. Måske den heroppe, ja. Jeg skal lige så meget være en monkey. Hell yeah. Ej, det er bandeord. Hvad i alverden? Snorlax kommer med til turen til Sverige. Snorlax har joinet os. Vi skal bruge den der Spørg Kasper sang, han altid bruger i hans video, og de der... What the hell, du snakker om? Ja, du vil forstå det, hvis du er en average Spørg Kasper viewer. Vi er på vej til Oslo nu. Jeg tror ikke, han er stærk nok, men Det er ligesom det der, du propper ned sådan til dilleren, hvis du gerne vil have ud af den... What? Stop med at snakke her nu. Hvad fuck snakker du om? Brug din anden hånd til at slå ned. Bare slap it! Poulsen må vise dig, hvordan du skal holde ud. Hold der, og så bare... Okay. Bare smæk dig, så slå dig, så hårdt. Let's try that again. Yeah, baby. Hvordan fik du den til at bruge over? How the fuck? Man, er det god? Nice. Nice, ikke? Var det shit? Coca-Cola. Er det shit, eller er det the shit? Det gør, at du kan ryste den af massen. Den smager af pineapple. Den er sød. Okay, så den skal ikke på pizza. Jeg kan godt pille den her ud over. Controversial topic. Prøv den. Sneglefar recommended. Sneglefar synes jeg nej, lige meget. Jeg tror det var torsdag i dag. Det er fucking synd af din absolut monkey. Anders, snullefutte bliver hallo, hjælp mig, hvordan åbner man den her? Det ved jeg da ikke. Please skriv i kommentarerne, hvordan man åbner den her. Please. Please. If anybody understands Russian, please translate. Det er fordi, de lyver. Ja, de bare ikke fantaserer. De kommer ind og chatter og springer. Jeg burde virkelig have taget flere piller med. Jeg er ved at blive med at filme, for jeg vil lige se, hvor meget jeg sådan har fucking Parkinsons. Holy shit, jeg ryster. Hvis der er nogen, der sådan kommer og siger eller sådan, yo Sydney eller sådan noget, så for det meste så siger man bare sådan, hold mund, eller gå væk, eller lad nu være, eller sådan noget. Altså, er det ikke bare sådan noget, at du bare sådan har givet snus en enkelt gang, eller sådan noget? Så er det bare sådan, oh my god, han er jo en celeb. Ja, selvfølgelig. Altså, det er derfor, alle kender ham. Han var den ægte Netto-medarbejder. Han var the only real one. Den her blog er sponsoreret af Road Silence.
Nej, det er den godt nok ikke. Nej, ingen product placement under hele deres vlog. Jeg skal fandme da i hvert fald sørge for. Det skal product placement. Stop. Jeg skal fandme da i hvert fald sørge for, at den godt nok ikke er. Det kan jeg godt se. Det skal postes på Facebook. Sydney, han kan ikke finde ud af at bruge hans pose. Kan du ikke? Han har først lige fået den åben nu. Nej, det er en tid, du arbejder. Hvad er du? Det er en tutorial. Vis den. Den her mand har lige brugt et kvarter på at cutte det her åben. Jeg har lige prøvet den her åben. Og nu skal vi ned igen. Kan du tro det? Det er bedre. Du vil bare have lade være. Hippo, hvis du ser at lave video, skriv. Jeg siger noget til voksne. Det gør jeg også. Den her mand er ved at dø. Han lider. Nej! Der røg maden. Og han har lige skåret den åben. Nu græder han og græder. Jeg græder du lige nu? Jeg kan se en tårer. Kunne du se en tårer? Jeg kunne se en tårer. En tårer i 4K. What a loser! Fucking taber. Han har lige skåret den åben, og så taber han den. Wow. Prøv at se ham her. Wow. Kom nu, chop. Vi har ikke hele dagen, Sydney. Kom nu lige lidt mere, Sydney. Læg nu lidt muskel ind i det. Sydney har lige tabt hans bold. Han har lige skåret den. Og så fucking taber han. Hvor er det synd. Oh my god, vi er så sent på den. Holy shit, de er allerede dernede. Sydney, du kan godt. Nej, Du skal bare tænke på det sådan her. I det mindste er vi i Sverige nu, ikke? Altså sådan, så vi kan lige... Nu får min smørpakke, hvis du kan. Call an elevator med. Du er snød! What? Du skal ikke op. Jeg trykker ikke op. Det er den samme fucking knap. Nej, det er to forskellige knapper. Nej. Hallo? Oh, okay. Nu kommer det. Nej. Oh my god. Han nåede det sgu. Oh, thank fucking god. Det ved sgu ikke, hvad der er, man har Åh nej, Sydney, det var din vægt. Hvad gik du og græder over? I mean, han er sådan rimelig meget, når det kommer til kropsvægt, så tror jeg ikke, han er særlig meget i den positive ende. Jeg har lige skåret. Sorry. Du har allerede tabt dem. Vi er allerede past that. Hey! You're stepping on my shoe, man. Hvad er der nu? Nej! Please? Er det den her, du lige har skåret? Guys, der var udgået. Jeg har lige skåret den. Var han tabt i noget? Ja, det ved jeg. Hvad tabte vi? Jeg var Pringles. Hopefully vi ikke tabte min shotgun. Vi tager tilbage, hvad der er vores. Vi tager tilbage, hvad der er vores. Vi tabte, hvad der var vores. Vi tabte det ikke. Vi taber aldrig. Vi mistede det ved en fejl. No man left behind. Except Sydney. He didn't make it. Ja, undtagen til, men altså... Vi ved godt, vi ikke er. Det er ikke sikkert, at vi kommer tilbage på den her. Nej, men altså... Især måske ikke især Sydney. Tilbage med der. I mean, vi har tænkt os at give Sydney som et offer. Det skal nok gå, Sydney. Det skal nok gå. Om at gå, så mener jeg gå ned i havnen. Og når jeg mener gå, så mener jeg gå, fordi fuck af, please. Bullshit 9/11. Du snakker om wienerbrød. Sidst jeg var her på færgen her, der var jeg 9 år gammel, og jeg var bare inde og gamble. Jeg var bare inde i de der slotmaskiner, og jeg mistede alle mine penge. Der var ikke nogen, der gav en fuck. Ja, slik hulen. Hvad fuck er det, jeg har hernede? Jeg leder efter chokoladen, jeg har hernede, et eller andet sted. So we have the bowl, and then we have the banana, and we have some smør right here, some smør. And then a weak ass knife. Lækker taget smørmand. Yep. And then we have your mom here, and then some rose ironers. And little boxers. Hvad er der, så sker der her? Hvor meget har du lige?
Det er siger, det er slikhulden. Vi skal lige have en taste-test. Ja, egentlig. Hvorfor har du prøvet den? Prøv den. Så skal man jo prøve den. Shout out til Neglefar. Hvis han sender video ind. Vi smager Brooklyn Burger. We making waffles. Nå, vafler. Han er ikke okay ham der. Jeg er mentalt fucked up over det hele. Jeg er skadet og psykisk mentalt retarderet. Må se her, lige en haul her. Vi har noget kylling, som smager pis. Vi har noget mere kylling, fordi jeg troede, det ville smage bedre. Vi har nogle look at this. The kvalitet, det midtbolle. Köttbolle, som de kalder det på svensk. De er jo kendte her. Skovboller. Skovboller. Så har vi noget feta. Arguably den bedste ting, jeg har på tallerkenen, honestly. Altså skovbollerne lige er ret gode. Skovbollerne er okay. By the way, we're on the ferry boat. We're on the ferry. Oh my god. Oh my god, we're gonna drown. Can you swim? Yeah, I can. But not that far. I drowned immediately. Oh no. Vi gamer. Ja. Vi skal ned og gamble lige om lidt. Vi skal ned og gamble alle vores penge væk. You know, vi skal ned og have nogle penge. Altså, okay, rettelse. Vi skal ned og gamble alle Sydneys penge væk. Jamen, der er jo en chance for, at du ved, altså. Ja, altså, hvad hvis nu vi vinder, Sydney? Vi vinder. Let's be honest. Ja, altså. Altså, vi vinder. Vi er jo professionelle gamere. Ja, ja. Og det er gamerrummet. Ja, ja, præcis. I kan bare lige læse op på det, mens jeg lader kort først. Og så går det ned. Altså. Sådan en casino er det ikke, min ven. Det er bare spilmaskiner. Vi er ikke i Vegas. Vi lærer, hvordan man tæller kort, og skal vi ned til sådan en fucking enarmet syvflæk, der bare begynder. Ja. Hvad vil du få en saucy Among Us imposter? A gurk? More like no more gurk. Kan du passe dit Jeg skal lige tid overhovedet. Amen, du prøvede, bror mand. Du prøvede. Du spørger om hjerter i Jesus. Han prøver at convert dig til Christianity. Du accepterer træenighed. Nej, jeg vinder i. Som sandhed. Gud hjem. Kan du gå hjem nu? Gud, fader, Jesus og Helligånden er inde i dig, Sydney. Ja. Vil du ikke acceptere, at Helligånden så kommer ind i dig? Nej, jeg må ikke komme. Vil du ikke give consent til Helligånden? Så gør han det jo bare. Hast det ud? De her skovboller, ikke også? De er bager. Det der mad der, det var ikke godt. Ikke godt. Det er ikke godt. Det eneste gode, jeg har på min tallerken er fucking fetaen, bror. Hvordan kan du spise det? Jeg kan op. Jeg har også givet op. Hvad i alverden er fucking det her? Det er 22 gram chokolade. Og det indeholder spor af krabbe. Spor af krabbe? Ja. Hvad har de gjort med ham? Hvor er det, han sidder? Skal lige sikre mig, han er okay. Han er her ikke længere. Han er ikke. Du har vel ikke mere? Oh my god. Hvad er det her? Det er fucking. Er det der den lene ko, du snakkede om? Ja, nok. 224. Det hedder da ikke den lene ko, det her. Er jeg blevet loddet til? Oh. Vi har sådan Jolly Ranchers. Ja, Okay, det er fucking based, honestly. Det er alt det her. det er det, så det kan lave lean. Ja, præcis. Hvad fuck er det her? Det er vi, jeg har flere faktisk. Hvad er det her? Poggy. Poggis. Det er lene ko. Det er en lene ko. Men hvad er det? Det er ikke på. Jeg tror, det er sådan, det var. Taste test af et stykke chokolade. Du skal sige på den. Men smager det af chokolade? Er det god? Ja. Den har lidt en chokoladesmag. Er det sådan en eftersmag af sådan noget? Er det noget chokolade? Sådan, har lidt en eftersmag af noget chokolade måske. Ja, den var god. Prøv den. Jo, men nu. Poggy. Det er ikke sådan. Jeg er ikke klar nogen af gangene. Jeg forventer, at du fucking deep-throater mig. Hold op. Pause. Det er lige sådan fra en YouTube-blog og sådan. Det er ligesom også meningen. Det er sådan spændende. Nej. Her kommer fly. Ja.
Skal I lige hjælpe dig med at diffe? Stik den ind i ganen på ham. Han har en hånd fri. Wow! Vent! Nej! Jeg har spist en kanin! Så i P's Mindless Map of Slick fandt vi en fod. Ej, den er klam. Den sådan drypper nærmest. Nej. Fuck, hvor er det disgusting. Ja. Ja, desværre. Jo, nogen der vil se os sutte på nogle fødder herovre. Nå, okay. Vi skulle have tilbuddet. Han går til den. Han ved den der. Det fik jeg på kamera. Kun i Greno. Så ved vi er tilbage i Greno. Ja, så ved vi er tilbage i Greno. Goddammit. Det er det Crazy Bones Lollipop. Crazy fødder. Det er de skøre fødder, faktisk. Foden lige tilbage til P. Foden? Nej. Det er så fucking ulækkert, det der. Cindy, vil du have en smagsprøve? Nå, vi er det. Nej. Og han mente det. Det er jo bare de skøre fødder. Det er jo de skøre knogler. Vil du ikke have en skør knogle? Han repackager den. Vi kan ikke have det af lort. Jo, vil du spille skak? Ja, jeg snakker til dig. Vil du spille skak? De ser den. Og det ser man. Jeg ødelægger bare det 5. væg til det. Han ødelægger det 5. væg. Nej. Nej. Har du ikke chance ud for det? Jo, flere gange bruger man. Flere gange. Jeg ved, du elsker tæer. Kom så. Jeg lige bemærke til, at der er Bad Puppy. Eller Batman. Hvor? Bad Puppy. What? Oh my god, få det med på videoen. Holy mother of God. Jeg fik kun dit øje. Det er legitimately thumbnail material. Det er jo stresset Batman. Hvad se? Så godt. Nej, men jeg filmer stadigvæk, bror. Du kan ikke se noget, jeg filmer. Vi kan jo stoppe den. Nå, her, se. Vi kan jo stoppe den. Hvad? Her ser vi en Rasmus Larsen i sit naturlige habitat. Videoception. Vi sitter her i venten og spiller lidt Dota. I feel you, man. Spiller Dota? Han kender ikke referencen. Oh my god. Du må ikke få lov til at optage. Må jeg ikke engang optage? Her ser man Sydney, the photographer, i sit naturlige habitat. Han ved ikke, hvordan en telefon virker. Her ser vi de eneste kvinder på turen. Du filmer bare folk uden deres consent. Yep. Ja, i 2 sekunder. De har givet deres consent. De bor i Greno. Det er consenten. Men altså, det plejer alligevel ikke spørge kvinder omkring consent. Præcis. Altså, et nej er et nej, men de har ikke tænkt sig at sige nej. Fordi at, sådan, du ved, the implication. Ja, det er implication. Ja. Jeg har en fucking god video. Og må jeg se? Så vi har, først har vi Larsen i et naturligt habitat her, ikke? Ja. Og så går vi videre, Ja. Og så har vi The Death Stare. Oh my god. Vent. Hey! What the hell are you doing? Samme video.
We making waffles! Laver vi vafler? Det gør vi i hvert fald nu, det er helt sikkert. Det her er legitimately mobning. Sådan, ja. Det bringer mig tilbage til København-turen. Han har jo ingen fødder. Han har ingen fødder. Du har ingen feet. Du har ingen feet. Du har ingen feet. Prøv at se den her mand. Mega shameful mand. Der ikke kan fucking finde ud af at spise en skid. Det vil jeg kalder... Du er dum. Det vil jeg kalder pain and shadow. Du er Invester mere i dice. Det vil jeg kalder pain and shadow, det der. That's so true. It's so true. Det er rimelig true. Det er rimelig true. Det er rimelig true. Det er faktisk utroligt true. Det er true, at han er fucking dum. Sådan en lille. Ja, jeg har altså job i Netto. Er du blevet fyret fra Netto? Men arbejder du ikke længere i Netto? Er du blevet fyret fra Netto? Nej. Hvorfor er du blevet fyret? Den er ikke for Netto. Ja, det var fordi du ødelagde kasseapparatet, var det ikke? Ødelagde du kasseapparatet? Du ikke lader os få gratis Han fucking fysigtede kasseapparatet. Men, så man kan sige, at du bankede kasseapparatet, hvilket var pain. Du! Og han gjorde det nok inde i bygningen. In the shadows. Oh my... Shadow and pain. Shadow and pain. Du har ikke nogen fødder til den. Og nu har han en fod. Han har endelig fået en fod. Han har endelig fået en fod. Men kun én. Kun én. Han har ikke nogen fødder, men han har en fod. Han har ikke nogen fod. Men han har en fod, så han har ikke nogen fod. Han er ikke fødder, han er ikke fod i flertal. Hvordan har du spist? Ja, det var faktisk ret. Det var faktisk ret i. Han har ikke fødder. Ja. Men han har fod. Han har ikke nogen fødder, men han har fod. Vi er, du ved godt, Zack og Cody, ikke? Ja. De er efter hotellet. Ja. Så tog de på skibstog eller sådan noget. Ja, vi er dem lige nu. Jeg var det var sløret igen. Det var fucking sløret. Klar, ja, det var fucking. Her ser vi en Rasmus Poulsen, der giver gratis slik ud til de fattige. Du skal passe på med at give gratis ting til de hjemløse, så kommer de tilbage. Vi gynger sgu da lidt, gør vi ikke? Man skulle tro, vi var på et skib. P, du skal passe på med at give gratis ting til de hjemløse, og så kommer de tilbage. Jeg ved det. Nej. De er fucking alt for søde, bror. Gå væk. Nej. Jeg har det forfærdeligt. Cindy har det ikke så godt. Han er ved at blive søsyg. Jeg kaster mig ud over vandet. Kast den. Smadre den. Oh my god, where are we at? The sun is blinding me. It's not that bad. I just took a 1 hour nap. And then we just get out of we just got off from the restaurant. I mean, I kind of knew there's nothing much to explore here. It's not a big boat. There's nothing to do out here either. Vi kan se Grenaa herovre. Der er Grenaa sgu da. Jeg er på vej til Grenaa. Men det er ikke Sverige. Let's go. Nej, det er ikke Sverige. Nej, det er Grenaa. Der er Grenaa sgu da. Skal til kaptajnen og spørge, hey, sover vi i Grenaa? Cindy han er ved at blive søsyg. Finally. Hvad mener du? Endelig. Det er en form. Grenaa. Du kan se Grenaa herfra, prøv at se. Lige der. Lige der. Lige der er Grenaa. Oh my god, vi er under broet. Oh my god. Se, den slot. Oh my god, alle kinesere vil tro, det er en slot, det der. Slot? Du er en Slot? You're a slut. Jeg er ikke en slot. You man whore.
What the fuck? Hvorfor er der egentlig bare et lys i havet? Det må blive reflekteret på et eller andet vinkel. Det er en item pickup. Det er en item pickup. Oh my god, pull up, Bjørn. Wow. Der. Jeg kan ikke se. Lige der. Oh my der. god. Men lave den der. Laver den. Pas på, guys. Den er Jeg tror godt Isbjørn kan svømme. Ikke den her. Ikke den her. Den har en ødelagt port. Jo, kan vi få et Rose and a Little Books review? I gotta say, Little Rose and a Little Books, pretty good. Damn, I gotta try this one day. Look, there's one left. Oh my god. Det er en event. Og det var faktisk ret vigtigt. Oh yes. Gotta say, Little Rose and a Little Books, pretty good. Let's go! Shit sucks, man. Hvem vinder? Hey Johan, jeg har en Toyota Corolla med dit navn på. Hvorfor har der så dit navn på? Jeg hedder Jonas Jens. Hedder du Jonas Jens? Han hedder Jonas Jens. Sig hej til Jonas Jens. Det er Peter Karl. Oh my god, det er Jonas Jens. Peter Karl og Jonas Jens. Det er Jens! Endelig! Oh my god, nu er det en mysterie. Vi fandt Jens! Det er Jens! Det er Jonas Jens! What? Han er Jonas Jens! Det er Jonas Jens! Altså, det er jo alt sammen. Det er Jens hele tiden. Quote of the day. Smør Nutella på fissen af Sydney. Det var din jakke, Jens. Hvor er mit slik, Jens? Tobias spurgte om hans slik tilbage. Er du ikke lækker? Jeg er skraldet. Hvor er det bedst? Cindy, har du spist det hele? What the hell, man? Jeg siger live, man. Hvordan kan man holde? Jeg vil dø og spise 3 af dem der. Vi er alle sammen hernede. Vi er alle sammen hernede. Så bare begynd at spise. Bare begynd at grave. Grav et hul. Get that shit out of here. Jeg filmer til min vlog. Jonas Jens YouTube official. Ja. Velkommen til min YouTube-kanal. Velkommen til min YouTube-kanal. Velkommen til min... Hold ham. Hold ham. Hallo. Hold ham. Hold ham. Hold ham tilbage. Hold ham tilbage. Han har tænkt sig at gøre vold mod små børn. Fuck, du sveder, mand. Video. Oh my god, video. Stop fingering. Oh my god. Du er fatfobier. Du er fatfobier. Hvorfor er det derfor, jeg er så tung? Hvorfor er det? Gaming! Kan du tro det, noget? Cindy, har du set det? Dagens gaming! Hvorfor er der børn? Jeg tror kun, det var en ting i Euro Truck Simulator. Jeg tror, det var rigtigt. Er lastbiler ikke det? Jeg har lige købt Euro Truck Simulator. De er allerede implementeret med virkeligheden. Jeg skal køre Honda. Der er ikke Honda-lastbiler. Honda.dk Honda.dk Mit navn er Jonas. Mit navn er Jonas Jens. Ja. Det bedste venner. Det var den hat, du havde på. Vi var ikke krabbe i min anden taske. Vi er landet i Grenaa. Vi er kommet for at tage tilbage, hvad der er rightfully ours. Se derovre, det er Hårmark. Grenaa, rightfully. Det er Hårmarken. Jeg ved ikke, om det er så meget efterfærd at tage Grenaa tilbage. Okay, Grenaa er måske en lost cause, men hvad med Sverige, guys? Nogle tanker? Vi kan også det er nødfart. Det skal vi ikke engang filme. Hvordan kan det være, at det her skilt står på svensk? De er lidt syge i hovedet i Grenaa. Grenaa er så fucked, mand. Typisk Grenaa. Vi så Super Mario Bros. Super Show, og det var på svensk også. Ja, og det var også... Ja, okay, fair nok. Altså, kan du Man kan ikke helt regne med det. Man kan ikke helt regne med det. Og så... Han laver en god pointe, han spiller lidt faktisk. Og så de der spøgelser, de var munchede. Ja, og de var sådan bare begyndt at... You know. Ja. De behøver flere images i vores hoved. Du ved.
Tag du lige, du er fed. Det er faktisk ikke. Det var til Sydney, sorry. Okay. Vi bliver nødt til at stoppe. Nej, vi bliver nødt til at stoppe, guys. Vi bliver bedt om at stoppe her. De hørte os. Vi er strandet i Grenaa. De hørte os. De var sådan, de tager Sverige tilbage. Det gør de så ikke lige. Vi er strandet i Grenaa. Not on my watch. Jeg har virkelig glædet mig. Jeg har virkelig glædet mig til at være i Grenaa. Jeg ved godt, det kan være, at vi ikke altid kommer hjem igen. Men altså... Men du skal tænke på, at vi har gjort en god ting. Men må jeg gerne høre? Har jeg en mål om, hvad er det, der er vores? Hele landet, Noah. Hvad der er vores? Har du valgt for vores? Sverige. Det er det, vi er her for. Det er min del af lige nu. Men... Noah, som danskere har vi rettighed til hele Sverige. Ja! Det har været vores. Nu tager vi det tilbage. Hvor fanden er vi henne? Velkommen til Danmark. Skåne. Nej, det er vi. Nej, vi er i Sjøtteborg. Ja, det er. Vi er stadig på Frederikshavn. Hvad er det? En kage, tror jeg. And we landed. Vi er i Grenaa. Jeg har fået nok af at være her hjemme. Okay. Vi har ikke engang været på Brooklyn Burger nu. Hvor er de henne, hallo? Hvor er de henne? Jeg tror, de er derinde. Det må blive i morgen. Vi skal spise. Nej, jeg vil have Brooklyn Burger hver dag. Det kan du få alle de andre dage. Onsdag, fredag og lørdag. Fuck, are you filming me for? Vi er lige nu inden for 1 kilometer tæt på Brooklyn Burger. Ja, kun inden for 1 kilometer. Nu bliver jeg nødt til at holde mig tilbage. Ja, så går jeg bare selv. Vi har ankommet til lobby alle sammen. Det er så sejt. Oh my god. Det er så gaming det her. Jeg tror vi går forkert. Hvad? Jeg tror vi går forkert. Det er jo ikke Grenaa. Hvad snakker du om? Grenaa, det her. Det er sgu da Grenaa, det her. Har du nogensinde set et tv i Grenaa? Der er ikke bloopers. Der er ikke bloopers. Nej, der er ikke bloopers, bro. Bare så Polly. Og feste. Hvad fuck er feste? Er det deres Faxe Kondi? Den svenske Faxe. Cheese noodles. Cheese doodles. Hvad fanden sker der? Hvad helvede? Oh my god, a big TV screen. I wonder who I'm gonna sleep with. Where's the road man? Lukas. Det er mig. Oliver. Er du Lukas? Ja. Det er mig også. Det er dig, Valder. Ja. Perfekt, så bare gå derud. Victor Samuel. Skal de give dig en Unity tutorial? Skal jeg give dig en Unity tutorial? Victor Samuel og Johan. Skal jeg give dig en Unity tutorial? Hvad? Hvor er det der lort? Sæt lige en Molder og Boulder. Fordi vi har fået 2 senge, der måske lige er lidt for tæt på hinanden, åbenbart. Wow, hvor pis. Du er bare sur. Okay, skal jeg lige min point of view, tak? Så kan fucking... Du skal bare lytte til skiltet, Sydney. Giv mig lys, tak. Du skal bare lytte til skiltet. Det var det der lys. Only love is in the air in this room. Nej. Fokus! Han Molder og Boulder. Det ser Sydney her, det er hyggeligt. Nej. Nu kommer du her. Nej, det gør jeg ikke. Jeg skal lige... Hvorfor er det, du følger efter mig, Sydney? Ja, jeg filmer. Du følger efter mig, det kan jeg ikke lide. Vil du komme herind? Stop. Det er dig, der gør det. Stop. Undskyld. Hallo. Hej. Room tour. Han er sur. What the hell? You can't film here. Ved Gud. Jeg har lige filmet Sydney, der Molder og Boulder flere gange. Fordi vores senge er for tæt på hinanden. Boom. Så ryk dem længere væk fra hinanden. Sådan. Det er ikke alt, det Se, hvor kan smart de er. Se, hvor smart de er. Og det er det samme. Seriøst. Seriøst over det hele. Men det kunne vi godt gøre det her, faktisk. Ja, lol. Hvorfor gør vi ikke det, Sydney? Det er dig, der siger ej. Bare cope, altså. Det låter jo ikke. Hvad er det, du ser, Sydney? Det låter jo Hvad er det, for noget, du ser? Sydney, hvorfor ser du? Hvad laver du, Sydney? For en gang skyld på et billede. Wow, that's actually impressive. Han er faktisk rimelig cute på det. Jeg venter på hans...
Så laver vi vafler. Så laver vi vafler. Hvor fanden er det? Det er sgu da ikke en vaffel. Der er et kort her. Morgenmad. Det er da sgu da ikke en vaffel. Det er da ikke en vaffel, nej. Det er det Zoom ikke. lige ind på den, du. Det er ikke en vaffel. Jo, kan vi please få Lord of the Rings Extended Edition på? Vi kan please ikke få Lord of the Rings Extended Edition. Please, både mig og For kontekst, vi er i gang med at vælge, hvilken film vi skal se i biografen. Jeg tror også, at vi kan fabe på den. Vil du join? Nej. Kan den Uncommon W? Ja, men vi er mere end fucking Axel og Elle, der har stået for at sagt nej. Okay, men kan vi sådan stemme, kan vi også stemme imod filmen? Tak. Det er 4 timer, P. Det er 4 timer. Så er der morgensol. Nå. Ja, man! Smoothie for life. Han er jo helt væk, ham der. Hell yeah, nu er det vandtid. Han er alt for hyper. Han har været oppe at træne i dag, ham der. Hvorfor var du ikke med op at træne til det? Jeg skulle have vækket dig, honestly. Jeg skulle bare skubbe ud af din seng. Din alarm. Why? They go rubber. They go take our face off. Hey, Axel. Og den kører også, i morgen kører Creed også samtidig som Plane. Ja, tak. Så der er Creed. Vi skal ind og se Kokainbjørn. Ja, præcis. Kokainbjørn. Men jeg vil virkelig ønske, at de der 2 børn, de døde. By the way, den her mand, han sagde lige før, at jeg larmede hele natten, ikke? Jeg sad med min mobil sådan fra klokken 11 til klokken 12, ikke? Fordi jeg skulle lige sådan slappe af lidt, ikke? Og så tager jeg min høretelefon ud og gør klar til at sove. Og så snart jeg tager min høretelefon ud, så gæt hvad jeg fucking hører. Han snorker som en bjørn. Som en kokainbjørn. Jeg bliver lidt nødt til at flex maden på højskolen i Sverige. Det er noget af det bedste shit, vi har fået på turen indtil videre. Det er det eneste gode, vi har fået på turen. Ja, det er det faktisk. Selv hotelmaden. Sådan. Det her slår hotelmaden. Lasagnen var fin, men for mig lidt til at lyst til at gasse op. Ja, det var lidt klammer. Sverige. Jeg har aldrig fået sådan noget her før. Campus, take notes. Jeg flytter til Sverige. Nej. Det sagde du bare ikke, det der. Det er det eneste sted, jeg kan få godt mad, guys. Det er god snacks, jeg flytter. Det er rigtig. Hvad mener du? Alle Grens biler, mand. Hvad snakker du om? Hvordan er det her muligt? En prayer. I'm praying to Jesus. Selvom jeg ikke tror mig om. Hvad fanden sker der i skolen? Thank you. Tak for maden. Mr. Gud. Mr. Gud, Sverige. Sverige Gud. Fuck, der er meget. Og vores mad var ikke vant til det her. Det er et ordentligt måltid, det her. Der er no way. Det får vi ikke på campus. Det er morgenmad, aftensmad og frokost på samme tid. Det er bare fint i forhold til kampen. Jeg får også en rugbrød med æg. Det er det. Jeg får genopvarmet lortemad. De står bare alle sammen i kø derovre. Vi er bare sådan, vi har bare allerede fået mad. Ja. Nu går jeg tilbage til æde, mand. Fuck, man. Men vi skulle lige flex. Vi skulle lige flex. Så I går bare nok, og vi har en liste, så snakker vi, så vi arbejder godt, det er dejligt. Nu går vi til frokost, fordi vi er sultne. Vi har ikke fået frokost. Vi er klar. Vi har spist, så det siger. Selvfølgelig. Nu optager du, at jeg er sur nu. Ja. Så går jeg. Vi stopper ikke optagelsen, Marie. Det er en blog for fanden. Vi har lavet... Nej, det er din. Så kan det være ramme mig. Så kan det være... Ja. Kan du zoome mere ind? Ja, det kan jeg. Man kan jo se alle detaljerne i ansigtet. Det kan man bare slet ikke. Prøv lige at zoome mere ind. Så jeg kan ikke zoome mere end en 10. Det er så meget, jeg kan zoome ind. Hvad mindre du går til dig, så zoomer du mere. Ja. Så kommer helt ind til cellerne. I don't play around. He doesn't play around. Then he looks scary. God damn!
Alright, FNAF 6. That's crazy. 6 and FNAF? That's crazy. Vent. FNAF And sex. You like that? Yeah! I like that. Så nu har vi en idé. Her har vi årets par. Kom, let's go. Det er årets par. Hvor er de cute sammen. Nå. Ja, hvad han sagde. Årets par. Jamen, så længe det ikke er mig, der er damen, så er jeg egentlig glad. Og det her... Nej, Sydney han er... følger nogle kriterier. Sydney han er power bottom. Han er power bottom. Han er power bottom. Og han er stolt af det. Og han er stolt. Han er en proud power bottom. Er det ikke rigtigt, Sydney? Meget lidt på kitten. Er det ikke meget rigtigt? Kokainbjørn? Eller kokainvaskebjørn? I mean, altså, du er jo en Sly Cooper stan, og han er jo en trash panda. Men samtidig så er kokainbjørnen, sådan du ved, lidt mere mainstream. Vil Gud blive kaldt en contrarian for den her ene case? Det er spørgsmålet. Så jeg må sige... Skildpadder versus valer. Jeg tror, en skildpadde vil vinde. Episk, det er at gå rundt, at en vaskebjørn går rundt og stjæler, du ved, de er meget lusket kokain, fordi det lyder som en rimelig daily occurrence i Canada. Så jeg ved ikke rigtigt, om det har sådan nogen... Havsalt eller sandvand? Din mor måske, jeg holdt tænker over det. Men igen, jeg har mit BS for Sly, fordi de kan jo være sindssygt sådan literally Sly, så at de sådan forestiller det, men de er totalt upgraded. Altså, de er blevet endnu mere boosted, de er endnu mere sneaky. Så det vil være et Ja, det her en skraldespand. Prøv lige at filme ned i den og se, om det er en skraldespand. Hundemad eller hundelort? Ja, det her en skraldespand. Svar mig. Ikke noget af delene. Du skal vælge en. Nej. Hundelad. Jeg skal til at sige lort. Nej. Imagine en bjørn med kokain. Den vil jo gå fuldstændig berserk til hjem. Og ja, det vil være mere entertaining, sådan du ved, flæk. Det burde det laves, honestly. Men igen, det er lidt en mismatch, hvad man er til. Jo, hvis du propper mystery ind i bjørn. Ringes her eller Lord of the Rings? Og alt det teoretiske, jeg har lige fremvist og spekuleret og formuleret, så må jeg sige, at Cocaine Bill Murray. What do you think? I'm insane? You think there's something wrong with me? Lord of the Rings. Okay. Så vores tic-tac-toe game prototyper. Alright, du lader sådan her. Victor og Johans er en literal blowgun. Alright. Meningen med det er, at det skal være farvet. Vi gør med at lave farvet ammo. Og så har vi tic-tac-toe easy. The blowgun. Insane. Legitimately faktisk en god idé, honestly. Det var bare sådan, I don't know what. What up? Hvad gør jeg spille ud på? Så den ene spiller som Quest, den anden spiller som Bollen. Skal der man vinde. Damn, that's crazy. Jeg ved det. Hvordan er I, hvad hedder det, sådan fucking crazy at gå ud af hvad hedder det, sådan normen? Hvad handler jeg så om? Vores handler om sådan kryds og bolle, og så sådan den der får sådan først skal vinde eller sådan noget. Så jeg kopierer os? Wow, nej, hvad mener du? Vi fandt på det først faktisk. Vores er FNAF 6. Nå, okay. Ja, jeg kan godt lide Victor og hvad hedder det, fucking Johans prototype. Det er lidt bare en blowgun. Ja, det er sindssygt. Det er fucking crazy. Ja, den virker. Ja. Har du en god idé, min bedste ven Sydney? Til hvad? Til det her spilprojekt shit. Ja. Hvad er din gode idé? Hans gode idé er at vinde over Nikolaj. Er du bare lort?
det var helt klart fint. Det var, at de skal lave en... Guys, jeg tror, han er going blind. Hvad er dit spilprojekt? Så vi har vores tic-tac-toe her, ikke? Og så kan vi sige, oh my god, spiller 1, placerer lige ind i A1, right? Oh my god. Oh my god. Og så placerer nogen i B, så den anden spiller placerer i B1, og så A2, det er meget kedeligt spil det her, og så B2. Og så når man sætter en i 3, når man får 3, right? Ja. Oh my god, så flipper de... Ja, det var den forkerte koordinat, jeg trykkede ind. Ja, du trykkede A2. Hvis man putter det her, for eksempel, right, med ordene, ja. Så flipper de alle sammen til den anden. Og så gælder det om, at have så mange som muligt af den andens farve. Og så for eksempel nu, så kan kryds, de kan så sætte ind i C2. Og så, what the fuck, man. Så det ser fucking godt ud, boys. Vi lavede bare en digital version også. Ja, det er fucking cool. Så laver det, Honestly, at de bare sådan siger, om vi lavede bare lige hurtigt en digital version også. Okay. Sådan, legitimately, fuck ja. Okay, sådan der. Okay, vi prøver på live slik review fra Skovte. Ja. Så vi prøver, hvad end fuck det her. Dem har jeg faktisk smagt fra. Og jeg håber, de er gode. De er rimelig gode. Altså, vi lige, så vi ikke lige står i døren. Bro, det ligner virkelig meget dem, der er i den der posetåret. Nu ligner det en gremlin. Oh my god, posetåret. Posereference. Nu er det en gremlin. Det er en fact. Rimelig god. Fuck, det er sløret det her. Vi ses igen næste onsdag. Nej, det er så han ligner legitimately egentlig. Ja, det er Sharkboy. Biografdag på campus. Oh my god, vi skal se Myremand og Visp. What? Er det myren? Er det myren, mand? Oh my god. Det er myren. No way. No way. Jeg skal ind og se Spy Kids, og jeg glæder mig til, de der tommelfingre kommer op og bare sådan smadrer folk. Ja, det er godt. Så de går op og bare sådan... Oh my god, man. Oh my god. Vi har lige set Myremanden og Ibsen. Bill Murray var med i den. Cocaine Murray. What? Bill Murray. Det tror jeg ikke på. Det er det, vi havde behov for. Hvad synes I overall om filmen? I mean, der var myrer. Ja. En masse myrer. Der var green screen. Det er så sejt. Jeg synes, jeg er dog lidt forvirret over, hvorfor var det, at han ikke bare brugte sit Omega Move til at starte med? Fordi det er hårdt på kroppen. Det gad han ikke. Det er hårdt på kroppen, you know. Ja, han var lidt doven der. Man blev meget sulten af det. Ja, han ville hellere lige lade 1000 mennesker dø, end at lige at... End credits. End credits. So the exiled one is dead. Så end credit scene review, guys. Okay, så hele filmen var ikke en film. Det var sådan dårlig acting, dårligt dit, dårligt dat. Men Kang fik filmen til at være en rent faktisk en film. Han pointe i det mindste. Ja, Kang. Hvad med MODOK? Jeg føler virkelig... Vi snakker ikke om MODOK. Nej, MODOK var den bedste del af filmen, fordi han var så lort. Han var så dårlig, han var så grim, at de gjorde så... Alle scener, han var med i show. Long story short, han var en penis, men så var han ikke en penis. Og nu er han en penis igen. Der var også en mærkelig detalje med, at jeg ved ikke hvorfor, men de kunne ikke lide at bruge hjelme. De der guards skulle altid blive manøvret, selvom der var 2 lige bag dem. Ja. De gad ikke at fortælle, hvorfor. Ja, jeg følte, der var cirka sådan 100.000 gange, hvor de kunne have ændret størrelse, hvor det ville sådan have reddet alting. Det gjorde de bare ikke. Men se, tingen er, at det ville være for let. Det er du faktisk ret i. Det er du ret i. Det er for OP. Yep. That's pretty good. Vi er nærmest omkring kirker. Så Han stopper ikke. Trust me, jeg har allerede på optagelse ham, der sådan explainer alle kirker i Aarhus. Hvor er vi henne lige nu? Ja, vi er så endelig ankommet til København. Vi er, som I kan se herovre, ved den katolske Frokirke. Det er ikke for at blive forvirret med den protestantiske Frokirke, som ligger lidt længere nede i byen. Den ligger, hvor der er 3 kirker i en kirke. Du har Krybkirken, den ældste nordiske kirke, hvis ikke det er fejl. Du har også den anden, sådan, altså selve Frokirke, og så har du sådan lidt af den gamle munkerum, som også skal bruges, som kommer bliver brugt i kirken. Anyways, hvis vi kigger herover, om bag banegården, der ligger Sankt Paulskirken.
Og lidt længere den vej, der ligger Sankt Lukas Kirke. Man kan ikke se noget af det. Men der ligger Sankt Lukas Kirke også. Jeg Hvorfor er det, du gerne vil lave et review af Aarhus? Der ligger dobbeltkirke. Det er synd, at det meste content, det bare kommer til at foregå ikke i København. Det er bare sådan, hvor er det synd. Det er den lige spurgt mig om igen, hvad for nogle kirker der er. Hvad synes du om Ant-Man and the Wasp i går, da vi var i biografen? Cinema, det var Peak Cinema jo. Peak Cinema? Ja. Den bedste film i hele verden. Den var bare så god. For mere in-depth information, tjek vores biograf-review med 33 sekunder inde i filmen. Ja, så det går helt vandt. Hvad? Hvis du så går Henning på Klostersorg, gør det nu. Hvis du, okay, Klostersorg. Du misser din chance, hvad laver du? Jeg ved, du ved det, fordi du er NATO. Fuck dem. Han kommer fra et eller andet. Ved du, hvad jeg har fundet ud af? Du bor ikke med Svenskerne, de elsker eddike. Det har været eddike hver eneste måltid, jeg spiste den tid. I går var der eddike, hvor det er ret dem gulerødder. Det her salat smurt i eddike. Det er fra hotellet. Hvis vi siger... Og kan måske lasagne ned. Her er broen. Der kunne have været. Men alting jeg har spist, det har været surt. Og der har været eddike hver eneste gang. Nu forstår jeg, hvorfor de er så sure strømme, ikke? Jeg skal bare sure ting. Hvad er dit had mod eddike? Så sour lommer. Jeg havde ikke eddike, men jeg har fået det hver eneste måltid. Hvad hedder det? Jeg vil gerne lige spise et måltid, hvor det ikke er surt, måske. Som teknisk set er 3 kirker. I don't know, maybe. Det er fordi, der er Vorfokirken, Krybkirken en anden og Klosterkirken. Could it be a dog man? Det kunne være selv. Ja, det kan jeg godt huske, du forstår. Could be a dog man. I don't know. We making waffles herovre. Vi laver vafler. Vi laver vafler. Hallo, Susanne, hvor er du henne? Hvor er Susanne henne? Jeg kan ikke finde ham. Han nåede ikke færgen. Der er en hestevogn, han kan tage. Nej, jeg skal lige pakke en madpakke og en frugtpose. Okay, så filmer vi. Katten er blevet abused. Shit sucks out here, man. Katten er efter Axel. Nej! Kom on! Oh my god. Ej. Sydney. Hvorfor er der sne over det hele på dig? Hvad mener du? Hvad fuck har I alle sammen lavet? Ud med dig. Jesus. Filme sne for helvede. Vi skal være filme sne for Hvad laver du? Jeg kan ikke se en skid. Nej. Det er jo nærmest en tog. Du er så dum. Skal jeg lige kigge på forenden af Sydney's tænder? Den er i. Åh, hvor er det den er synd. vandtæt på, at der skal Det er næsten synd for ham, men det er også kind of funny. Det er fint nok. I need a viskestykke. You don't say. To dry my shit. Jeg kan ikke trykke stop. Kan jeg vide hvorfor, bror? Er det ikke sko? Lidt. Mhm. Brætspil. Alle spil. Spil om til escape for den rigtige verden. Det er derfor, at vores spil, uden for at betale husleje og blive gode venner med dine naboer og dine udlejere. Vores spil skal gå rundt på brættet, og der er en rigtig real-life timer, der tæller ned til, når du skal betale husleje. Du ved, hvor hurtigt og skrabbe ikke penge sammen til at betale din husleje. Samtidig så er dine naboer og dine udlejere kommer hyggeligt ned på tilfældige tidspunkter og klager og råber af dig og siger, at du har gjort ting forkert. Men selvfølgelig, hvor der sker sådan nogle ting, er der altid opportunity.
Oh my god, det er så dødt. Vi har aldrig haft sådan en, der sneet i Danmark. Oh my god. Min apple! Din apfel. Yes, yes. Min dogger. Vi skal lige have regeloplæsning med Fonas. Vi skal have game review. Bevægelse. Bereder på et ordkrig. Lag spillene midt på bordet. Placer en op. Hvad står der? Det ligner bare dansk, men så hver tredje ord er bare non-existent. No. This ain't funny. Deler ud en bunt skrivelapper til hver og en, så til at alle hver sin penne afgør hvem som skal være hver ham der spiller der und første omgang. Go! It's different than you thought. Wing. Wing, wing, wing. I have made a snow angel, and I have become the snow itself. Wow. Snowman. Så hvad er dit review? Jeg spiller rimelig lort. Jeg håber på, at det er et trivia spørgsmål, men jeg gætter, man skal bruge op, hvis man ikke kender dem. Men det kan man allerede. Rimelig genius, hvis du spørger mig. Oh my god, why, Madeline? Oh! That was an experience. Det er til næste reference, mand. Nice. Jeg får sådan en i munden. Okay, Tobias. Altså, du kommer ikke derop. Det bliver ikke i dag, det der. Kom nu, Oh my god. Jeg tror på dig, jeg tror, det kan det. Han fucking klarede det. No way. Oh my lord. Wow. Det er koldt. Det er varmt at snakke om. Åh nej! Oh shit. It's time for the moment you've been waiting for. Brooklyn Burger, baby. Det her er særudgaven. Det er delen, hvor du har dine 2 makre, Sudney og Axel. Og vi har tænkt os at experience Brooklyn Burger, som skulle være deres prime, deres magnum opus, deres guld, deres krimilige præg. Her er bestillingen. Yes, vi bruger penge, som du gør. Og vi er godt og vel klar. Og vores kameramand sætter lige så stille kameraet på sin plads, så vi kan få live reactions. Vi kan ikke få alle med, vi kunne få Axel med. Vi kan kun få mig med. Hvad er forventningerne? Jeg har ventet på den her dag. Og det er Sudney, by the way. Ja, jeg er Sydney. Jeg har ventet på den her dag i 43 år. Og nu sker det endelig. Brooklyn Burger. Det er så godt. Der Klein har ikke holdt kæft som andet, altså. Der er ikke kommet ud forkert. Vi kan cutte det ud af. Nej. Please. Jeg har ikke tænkt mig at redigere. Videoen har allerede alt for meget mig, der bare sådan udtaler ting forkert. Jamen, bacon! Oh my god! Bacon! Bacon!
Ej, bacon! Holy! Nej! Bacon! Det er løgn! Det er løgn! Bacon! Bare det bedste. Det er bedre. Sprødere. Sejre. Shit! Vegetar, den tror I er. Hell yeah! Og nu er vi tilbage fra reklamerne. Og nu har vi rent faktisk fået vores burger. Milkshake kommer lige så stille her. Yes. Det må så være... Ja, det er min. Din. Thank you. Oreo her. Oreo milkshake. Nutella. Ja. Snickers. Det ligner meget det samme egentlig. Jeg tænker lige, at vi skåler folkens. Vi skal lige... Okay. Ja. Det er showcase burgeren. Så det der, det er en smoky. Det er en smoky det her. Se ikke en burger der. Look at den cross section. God damn. God vinkel der. Her har vi månedens burger. Yes. Prøv at se her. Den har, du ved, alt det gode. Og herovre. The Manhattan. Og vi har... Her har vi The Manhattan. Vi har jo også... Og herovre. Der har vi The Disco Fries. The Dasco Fries. So crazy. Som faktisk er utrolig gode. Can't even lie. Fik det. Boom. Kan det komme på cam? Hey. Hallo? Skyld dig lidt. Ja, jeg skal ligesom også være med. De 3 musketerer. Prøv den. Jeg prøver lige. Hvad er her? Vi får lige at vide Sydney og jegs burger. Det er by the way Sydney. Er du klar? Skal jeg starte først? Hvad er det vægt? Sådan en side. Ja. 3. Flot snit. Prøv den. Og nu er bordet tomt. Jeg tror, der gik præcis 10 minutter fra vi optog sidst. Faktisk. Til hvor vi er nu. Så. Det kan jeg tjekke. Jeg slår til en lige, der fik burger. Hvem? Oscar Borby Bornholm. Selvfølgelig. Han skrev 1920, så der er faktisk præcis 10 minutter. Det var det, jeg sagde. Hvad synes vi? Axel, hvorfor starter du ikke med at sige, hvordan månedens burger var? Lige til. Jeg vil sige, sweet-delen var ikke så kraftfuld, som jeg forventede, fordi karamelliseret rødløg lyder sådan rimelig extreme. Men jeg må sige, det var lige til. Dejligt kompakt. Der var ikke så meget salat i den, der går måske kun tomat. Størrelsen på burgeren, som vi så, var sådan rimelig... Det var mere kompakt, end den var sådan grandiose. Men smagen var der. 100%. Det var virkelig noget af en oplevelse. Min smagsløg, de siger... Min Manhattan var nice. En lille smule spice. Prøv den. Det synes jeg. Hold up. Det er Disco Fries. Hvad synes vi om Disco Fries, ikke også? Jeg må være bundærlig. Det eneste problem, jeg har, det er, at der var så få af dem. Vi overvurderede måske lige lovligt det her til at være en share. Ja, det tror jeg også, vi gjorde. Jeg så også kommer til mit næste problem. Det er, at burgeren er ikke så stor igen. Desværre. Den er ikke lige sådan, du forventer, at du snupper en, og så er du fuldstændig fucking færdig. Ja, vi sidder honestly lidt og reflekter, om vi skal købe en mere. Fordi altså, de smagte rigtig, rigtig godt. Problemet var bare, at sådan, der var lidt for lidt af det måske. Samtidig med sådan igen med ventetid, så bliver det altså en lang aften. Ja, det er også det. Så måske lidt mere, hvad kan man sige, konkret sådan med mængden. Jeg synes ikke, der stod på kortet, men det kunne være lækkert. Men ellers, så er det faktisk ganske udmærket. Det er lige til lækkerne. Jeg var pleasantly surprised. Kan vi gætte din smoky cheese, den var også bare perfekt. Den var virkelig fucking god. Hvis du skulle bestille en mere,
Hvorfor skulle det så være? Altså, den er Jordan der. Altså, det må være real. Den Jordan der, den var interessant. Den så interessant ud. Jeg kunne også godt overveje sådan en... nu snakker jeg bare. Men jeg kunne godt overveje en original, hvis jeg skulle bestille igen. Fordi en original var sådan... havde the necessary components til at lyde som en god burger. Og den havde Brooklyn dressing, og jeg er rigtig interesseret over... Det var faktisk min. Jeg tror, den er lige til. Er den lige til? Den er der mere. Du tænker ikke rigtig så meget over. Fair. Men det er igen med burger. Tip derude. Der er ikke én bestemt ting, der skal virke. Hele sammenkomsten, hvad det hedder, experiencen i en oplevelsen, for at præcis. Alt sammen cramped til en unified union. Det er altså, hvad de har fuldstændig succeeded i. Du tænker, fuck, det er en god burger, og ikke fucking god bøf. Ja, det er faktisk rigtigt. Der er alt sammen er sådan sin egen ting. Ved Gud også, deres milkshake, den er lige til standard. Okay, så vi gjorde det geniale, at vi bestilte en af hver milkshake, en Nutella, en Oreo og en Snickers. Og så prøvede vi hinandens, og altså, jeg vil faktisk sige, nu er jeg biased, men jeg vil sige, den jeg enjoyede mest var Oreoen. Den havde lidt mere en eftersmag. Jeg er sådan lidt surprised, at Nutella fordi den havde en mere unik smag. Så igen, lidt bias også der. Fair. Hvad med dig? Det må jeg også sige. Jeg kan godt lide den her salted peanut smag. Nemlig, salty with the sweet. Så vi har nok alle sammen valgt den rigtige milkshake, to be fair. Gud, ja. Så hvis jeg skulle bestille en til milkshake, ville jeg bare tage den sammen. Ja, det vil jeg nok også. Hvis ikke jeg vil bestille en sodavand, fordi at måske one too many milkshakes. Men ja, det smagte virkelig godt. Det smagte virkelig. Ja, Blacken Vejner. Hvad siger vi så, Sydney? Prøv den. Prøv den. Hvad så, Graham? Prøv lige at se, nu bliver der trænet ben. I stor stil på løbebånd. Godt og vel noget en kilometer. Har brændt en god share kalorier. God mængde tid. God mængde opmæssigt. Alt det der sej hejs. Hell yeah. 6:15 sharp. Det bliver sgu en god dag i dag. Karaoke night på campus. Oh my god, det er karaoke aften. Man-made, everything is on point. Karaoke day på campus. No, ikke karaoke. Hvad er det karaoke review af i dag? Hvad er det karaoke review af i dag? Du er ikke engang fucking startet. What? Er det ikke? Er jeg kommet ud for sent? Kom så, giv den op for kanten! Jeg elsker det.
to fall, to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. 1, 2, 3, 4, 5, get it in the car. Come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice. Run breeze about what I feel. I've never heard that the stock is cheap. I like the Treasure, Selma, Sandra, and Rita. And as I continue getting slow, so what can you do? I really think by the Lord. To mix verdicts just like sport. Anything fine, go down. A little bit of content in my life, a little bit of and by my side. A little bit of pain is what I need. A little bit of holes is what I see. A little bit of head up in the sun. A little bit of dancing all night long. A little bit of dancing is what I am. A little bit of big shoe in your man. Big business. Welcome to the internet, come and take a seat. Would you like to see the news or any famous women's feet? There's no need to panic, this isn't a test. Just nod or shake your head and we'll do the rest. Welcome to the internet, what would you prefer? Would you like to fight for civil rights or tweet a racial slur? Be happy, be horny, be bursting with rage. We've got a million different ways to engage. Welcome to the internet, put your cares aside. Here's a tip for straining past that. Here's a 9-year-old who died. We've got movies and doctors and fantasy sports and a bunch of colored pencil drawings. All different characters and Harry Potter fucking each other. Welcome to the internet, hold on to yourself. Best of luck, and he sent you photos of his cock. A grainy end of pudding, he just sent you more. Don't let surprise you, know you like it, you whore. See us, drink, show us pictures of your children, show us every thought you think. Rumors, I have rumors, and that is that you a boomer. Or DM a girl and groomer. Find a tumor in your hips, a healthy breakfast option, you should kill them all. And women never fuck you, here's a you can build a bomb. With Power Ranger, are you take this quirky quiz? Obama sent me immigrants to vaccinate your kids. Creep up. Oh man. So we back in the mine, got a pickaxe swinging from side to side, side to side. This task a grueling one, hope to find some diamonds tonight, diamonds tonight. Heads up, you hear a sound, turn around and look up. Total shock fills your body. Oh no, it's you again. I can never forget those eyes. Baby, tonight we were trying to steal all our stuff again. Cause baby, tonight grab your big shovel and bolt again. Run until it's done, until the sun comes up in the morning. Baby, tonight the creeper's trying to steal all our stuff again. Oh, but it feels such a pretty for you. Oh, heaven of me for you. I jump in front of the tree for you. You know I'd do anything for you. Yeah. Oh, I would go through all this pain. Take a bullet straight through my brain. This I would die for you, baby. Try to do the same. Oh, you won't do the same. Oh, you won't do the same.
Kan vi lige få et tur-review? Tur til universitet/højskole, eller hvad det nu er, review. Koldt. Jeg dræber ham også. We go into the merch store. Ja, du er da vist lidt grumpig i dag. Hvad er I, Hufflepuff eller Gryffindor? Din moder. Men helt finde ud af at pakke det her sammen igen. Så Sydney, hvad er din review af dagens skovboller? De smager vel af skovboller, ikke? Let's go! I'm gonna pass those. Oh my god, free pasta? In the skovboller? No way. You got a kniv? That's crazy. No way. That's crazy. Sydney's kniv review. Jeg synes, den er meget pæn. Yep. Hvorfor bruger du den ikke? Hvorfor ikke bruger you kan bare gøre det her. Gør du skovballs? Skovballs? With a gaffel. Let's go. Han glød. Man kan næsten glide. Jeg har næsten lyst til at løbe. Jeg faldt igennem. Det er fordi du vil kanten. Oh my god, kanten. Du ligner en, som der lige kom igennem af Narnia. Hey. Du mistede din tail. Din tail, den er ikke gone. Oh my god, filmer du? Ja. You have the high ground. Oh my goodness. Oh! Right there. You're succumbing to the elements. But like in snow. Giv ham hans tail tilbage. Hjælp mig op. Hjælp mig op. Hun falder. Det falder ned. Det er på min mave. Du klarer det ikke. The snowman. Worth it. Worth it. Oh my god. Jeg vil ikke associeres med dig. Bowling time. Jeg skal hjem. Tag den lige. Bowling time. Så ramte jeg. Så er det godt. What the actual fuck? Jeg kan lave en split. Ja. Fucking hjørnerne. Vi kan bare sætte på bordet. Åh ja, true. Og ikke det der... Hvorfor er der sodavand på nogen bord, men ikke vores? Ja, fordi at de har... Fordi de går op og bestiller sodavand. Vil du med op og bestille nogle sodavand? Ja. I mean, Slæber skal til at spille, så det er måske... Ja, okay. Vil du gå op og hente sodavand? Ja. Vil du gå op og hente sodavand, så kan Slæber og mig spille bagefter? Ja, waste the time. Fuck, jeg kan ikke gøre det her lige nu. Octopus formation. Bare waste the fucking time, alright? Alright. Hvor er det så langt bolde? What the fuck, man? Den fik du strike? Nej. Nå. Nej, jeg mangler en. Wait, what? Jeg fik strike. What the fuck? Jeg så, der var en tilbage, så vendte jeg mig over og sådan, nej! Hey, vi kan godt gå tilbage til maskinen og sige, det er en fejl. Nej, det er fint. Det er okay. Optager du hende? Det er fucked up. Atlas, din bowling blev optaget. Nej! Hvorfor er, Anders oppe på 145 på 5. runde?
Han snyder tydeligvis. Jo, Axel. 100. Axel. Ja. Review lige rottespillet, vi spillede, vi game-testede. Det var lort. Rotten kunne ikke trykke en stang og ikke andet. Den var hvid, og det gjorde det endnu værre. Base. Jeg kunne hoppe op ad muren, og hvis hun skulle brække, det kan mus ikke. Så op igen. Det er bare den stræk over. Fucking finally! Det har været et kvarter! Jeg tror jeg ikke. Nej, det har kun været 4 minutter. Men... Det føles som et kvarter. Og nu får han et strike, fordi han er sever. Det er fint nok, det er fint nok. Split. En double split. Her ser vi ham tage hans bold. Nu går han ud. Han lader os lige så stille op til at performe hans split. Den går langsomt derhen, han kan se den ske. Han får 2 af dem. Guys, kan vi få et bowling review? Jeg føler, jeg klapper jer lidt lige nu. Jeg ved ikke lige helt, hvad I laver. De kalder mig two-shot Terry. Bowling review? Jeg fucking for smæk. Jeg føler lidt, jeg klapper jer. Jeg ved ikke. Kig der. Vi har flere point, men han har 2 strikes. Ja. Jeg er i gang med... Du fører faktisk, det er det, du siger. Jeg er i gang med at blive fucking smadret. Ja. Jeg har lyst til at brænde det her sted nu. Nej, lad os gøre det. Det er godt det der. Ja, Poulsen. Ja. Han kan sgu da et eller andet, ham der. Nej. Hvad? Simpelthen bare ikke. Det er præcis. Nej. Thank you very much. Jeg ved ikke lige, hvad I laver deroppe, men jeg synes ikke, det ser ud til, at det går så godt for jer. Lige om lidt. Altså, jeg kan ikke lade være med at lægge mærke til, at det står 108 til 37 til 39 til 59. Du bruger tydeligvis turnaround hacks. Jamen, altså, det er rigged. 100%. Du bruger turnaround hacks, så vi alle sammen ved det. I har hørt omkring Christian Bale. Get ready for Christian Bale. Yeah! Wait. They call me Andrew Faith. What do you say? They call him Andrew Faith. Så du prøver at empower Andrew Tate, og så fucker du om. Måske det er et sign. Ja, du skal ikke empower Andrew Tate. Tag i stedet for Christian Bale. Christian Bale. Han var vennerne. Skabte os på vejen. Well fucking done. First strike. Spær. Men altså, good job. I got it on camera. Så er det stream. Ja. Lad nu være! Jeg siger, det er ikke sjovt længere! Lad nu være! Let's go! Så du tager en sig. Er det mit 4. eller 5. strike? Han turnaround hacker. Er det mit 4. eller 5. strike? Jeg kan ikke huske det. Hey! Back in business, altså. I suppose det er en gratis en. Damn! I'm back, baby! Axel skal bowl, bro. Jamen, der er shaky-cam lige nu på dig. Hvad mener du? Han væltede! Nej, hvorfor filmede du ikke det? Fuck!
Hvorfor? Vi har filmet dig engang, da du gjorde det. Fantastisk. Det skete, fordi det skete jo ikke. Jeg elsker at den der film, der kan klare. Hvad er det så consistent? Consistently ingen strikes. Nu er den varmet op. 35 spares. Han er op 6-5 sharp. Go Madeline, go! Yeah! Yeah, baby! Wow! Dette er hvad der sker, når du er op 6-15 charm og i fitness. Jo! Den eneste ene. Jeg kan ikke Nå, det er det, Isak. Det er så dream. Jeg kender det. Ja? What the hell? Jeg gør det igen. Han havde en god ding. Oh my god. Han er jo spærmand. Det er fordi, at Guds mercy kan spærre alle fra helvede. Du bliver spærret for helvede. Jeg kan kun se the very bottom of your mouth. Sådan, det er super meget ikke på. Sådan der. Guds mercy kan spærre dig. Fordi gætter det, fordi jeg får mange spærrer, så jeg kan... They call me Bush did 9/11, baby! Down with the two towers! And unlike the tragic day, he missed. Han er mega tæt på at overhale Sipper. Overraskende nok. What have you done? Nej. Whoa. God damn. Du se, at det er chikane. Vi laver ikke noget herovre. What happened? Jeg ikke tænkt mig op på det her. Jeg skal ikke. Hvad sagde du? Nej. Nothing happened over here. Det er Ghostbusters. Det er Ghostbusters. Bustin'. Mr. Brown people spille Bustin'. Det var til at være Boston. Jeg troede vi også. Fordi det er sådan... Nej, det er sådan en lille hvor er Boston. Nej, det er There's something strange sleeping in your bed. Let me tell you something. Let me tell you something. Weird. Sleeping in your bed. Jeg fik ikke længere 9. Hvad er det for en menu, du har brugt frem? Ja, det er jo Rasmus Jensen Bøfbul Poulsen. Oh my god. No time to spend. Bustin'. Hvad foregår der? Hvad laver du? Hvorfor ødelægger du mit kamera? Hvordan man kommer langt i livet? Kærlighed. Budskab. Fremhæv. Altså. Det glæder til Aktiecenter Recording. Ja. Oh my god, strike. Vi fik det ikke engang på kamera, det der. Sorry. Ja, måske fokuserede kameraet på noget andet. Det kan godt, vi ikke fik det på kamera. Nej! Jo, det er løgn. Nej. Måske fik vi ikke din strike, men vi fik noget andet. Nej, er det bare reaction cam? Nej, det er dumpy cam. Det er dumpy cam. Oh my god. Let's go. Det skal blive noget. Men jeg har ikke lyst til at spære, så jeg kan ikke få en spære. God damn. Det kan jeg heller ikke længere. Hey, skål.
herfra. Det er sjovt, at der var sådan en sammenhængelse hele tiden. Nej! Jeg elsker det på sådan. Det var så close. Det var så close. Du var så confident, ja. Det fik vi måske heller ikke på kamera, det der. Min dumpy. Ja, den fik vi i hvert fald. Ja, den fik vi, det er helt sikkert. Gå lidt længere frem, Max. Ja. Lidt længere frem. Lidt længere. Oh, yeah. Ja, lidt. Ja. Ja. Hey Cecilie, you know how to do it, altså. Eller bruger du fodbold længere? Hvad fuck er Cecilie? Hvem er Cecilie? I am such a big... Jeg tror ikke, hun lader være. Ja, jeg gjorde det. Thank God. Jeg har selv gjort det en gang. Jeg har også. Godt klaret, Atlas. Yes. Saved. Han kalkulerer fra. Han ser sig som omgivelser. Vinden er i lige fald. Han rammer. Scorer. What the fuck? Hvis bolden havde været tungere der, så ville den ikke være blevet deflected, så ville jeg fået. En læg. Ej, den ser god. Okay, i det mindste er det ikke en. Så... Nej, den faldt for mig. Gjorde den? Ja. Du ventede bare. Den faldt så snart du ventede der. What? Du hørte i hvert fald tage et mindste ikke slut. Der er to, der er en mur. Hvad laver de? Altså, ingen affordance. Hvad fanden? Hvor er gestalten over noget nærhed her? Hvorfor jeg skylder ikke på fotoet, mand? Hey! Det er den nemmeste strike nogensinde der. Se! Du fik lige med to! Du fik to! Er det fucking muligt? Det er det heller ikke, tror jeg. 3! 2 gratis point. 2 gratis point. Hvordan kan det lade sig gøre? What? Men du er jo ikke Mr. Spare. Prøv at tænke sådan conceptually, så en split 2 ekstrem fucking weird. Ja, det er kind of insane faktisk. Altså jeg bruger turnaround hacks. Det er bare det der fucking 2 split. Ja. Som ikke burde være fysisk muligt. Oh damn. Mr. Split! Oh my god, jeg fik en spare! Mr. Spare, mener jeg. Det vidste jeg ikke, jeg kunne. Det kolder vi ud. How do I? Du er Mr. Spare. Now go over there and get a spare. I believe in you. This is me, Christian Male, wishing happy birthday to Jonathan. No bumpers needed. Nej! He's got it. He's got it. Oh, the actual fuck. How did my motivational speak not work? Så fucking tæt på. Yeah, I'm a gamer. I do the game. Why are you Han spiller dog Genshin, det er det der problem. Nej, stop! det går ud til alle jer, der supporter Ganyu. Hvem er Ganyu? Det er en på Overwatch. Det gør man i poetry. Det klarer man ikke. Ah, ja, yeah, true. Ja, men så ikke. Altså, Sepper plejer at komme. Sepper plejer at komme, hvor han lidt. Ja, det var sådan noget, jeg plejer at gøre.
Jeg kalder Mr. Spær! Den deflected fucking hold. Anders, hvor er burgeren henne? Hvad? Hvad er Anders, hvor er burgeren henne? Jeg har lige spist. Hvor er burgeren henne? Mr. Spær! Nu er jeg Mr. Spær. Hvor er det står, man? Time to show these Kyler some Genshin impact. Med alle vores, i den her runde scores det sammen. Picture the food. Okay. Sidste aften her i Sverige. Og Første aften. Velkommen til Sverige. vi har lige været inde på Subway. Og nu har vi tænkt os at gå hen til den lokale kirke. For RGB Gamer Night. ja, yes. Hvad fanden sker der derinde? Vi klarer The Lackluster her på dag 5. Men vi vil salvage det hele med at vise noget kirke. Så BRB. Så ikke en smuk kirke. Det er sådan en rimelig vild god sted. Hvad siger du, Poulsen? Pretty cool. Hvad er den her derovre? Den der slangen? Den er slangen. Fedt, bad. Der er også nogle quotes herovre. Jeg tænder lys, og jeg beder til Gud, at alt skal blive bedre. Det var som om jeg sådan sagde det på UU eller sådan. Sådan virkelig cool. Sådan, der er sådan en lås. Fra 1680. Jesus, det var fucking gammel. Det er sådan vildt at se den her kirke. Den er rimelig sådan stor. Har sådan en kæmpe orgel. Og et DJ-pole. Så det er hvad jeg kalder moderne. Pretty cool. Big city, bright lights. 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 Big city. Yeah! Early morning, late nights, big city, bright lights, early morning, late nights, big city, bright lights, early morning, late nights, big city, bright lights, on the corner of avenues, bright lights, big city, bright lights, big city, bright lights, big city. Yeah! Stop! Me to talk about myself, I'm sorry. I hope that you follow me, we will make a trip, and you will find something that goes cheap, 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 and you will see him the first time. He's so hip, you will love him, love him.
Pippin, my little friend, he's so sweet. And when he's hungry, he needs some fruit to eat. And when I'm left all alone in the midnight heat, I go crazy, crazy. They can come and see him, love him, believe him, always and forever. He's your best friend. You can come and see him, love him, believe him, always and forever. He's your best friend. If there's something strange sniffing in your bed, let me tell you something. If there's something weird sniffing in your bed, ow! Let me tell you something. Bustin' makes me feel good. Bustin' makes me feel good, feel good, feel good, feel good, feel good, feel good, feel good. Yeah, yeah, yeah. Bustin', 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 makes me feel good, feel good, feel good, feel good, feel good, feel good. Bustin', feel good, yeah. Bustin', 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 Busted, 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 busted. Hard way you grow up, would you be the savior of the broken, the beaten and the damned? Gangnam Style. Nå jo, vi skulle afslutte vloggen. Vi er færgen på vej til Frederikshavn, hvor alle sådan set er kvæstet. Der er ikke en eneste, der sådan gider mere. Vi har fået nok. Vi har fået rigeligt. Og ikke nok Subway. Ja, et eller andet hjælp her. Hvordan ruller vi det? Jamen, jeg tænker, skal vi have den morale? Jeg spiser pandekager. Det var en god morale. Det er 3. Det er byen. Vi er ombord på en færge. På vej til Stein. Det er 3. Jeg begynder at have tanker omkring mor. Jo, speaking of underholdning. Bacon pandekager. Det er en fantastisk opfindelse. Jeg synes, at det kan få en boss section. Så vi se ekstrem guf. Vi er basically alle sammen ved at smelte. Klar. Hell yeah. I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I owe it all to you. I've been waiting for so long now. I finally found someone to stand by me. We saw the writing on the wall as we felt this magical fantasy. Now with passion in our eyes, there's no way we could disguise it secretly. So we take each other's hand, 'cause
never seem to understand the urgency. Just remember, You're the one thing I can't keep up. So I'll tell you something. This could be love because I had the time of my life. I never felt this way before. Yes, I swear it's so true, and I owe it all to you. Hey, baby. With my body and soul, I want you more than you'll ever know. So we'll just let it go. Don't be afraid to lose control. No. Yes, I know it's on your mind when you say, stay with me tonight. And remember, you're the one thing I can't get enough of. So I'll tell you something. This could be love because I had the time of my life. Never felt this way before. Yes, I swear it's so true, and I owe it all to you 'cause I had the time of my life, and I searched to every open door till I found love true, and I owe it all to you. Had the time of my life. No, I never felt this way before. Never felt Yes, I swear it's a truth, and I owe